første gang, jeg fik skøjterne, var en, jeg vil ikke sige, måske en revolution. Mange siger, at CCM måske altid har været efter Bauer på skøjterne. Men den her model, den føler jeg virkelig, at de har slået igennem og er kommet måske endda et skridt foran Bauer i deres udformning. Reaktionerne, man har fået i omklædningsrummet, og min egen reaktion, er, at vægten på skøjten er utrolig let. Man bliver meget overrasket, når man får den i hånden første gang. For man tænker altid, at skøjteren det er altid noget af det tungeste udstyr, man har. Men de her skøjter, de er helt unikke. Ja, man kan sige, når man er den eneste, som har fået lov at prøve de her skøjter, så er der selvfølgelig mange, som kommer og spørger til dem. Og altså man kan sige, alle reaktionerne har været utrolig positive, og alle er meget begejstrede for den her skøjte. And I heard something about even some players from other teams have come to you after the game. Can you tell me something about that? Vi spillede en kamp i Esbjerg for en måned siden, og det var da jeg lige havde fået skøjterne. Og efter kampen er det ikke normalt, at man snakker sådan med det andet hold, men pludselig så stod der en udlænding fra det andet hold og bankede på vores dør og spurgte, om han ikke lige kunne få lov til at se og mærke lidt ved skøjten, og han blev rigtig, rigtig begejstret for den også. Man kan sige, når man får et par nye skøjter, er der altid en tilvænningsperiode. Man skal altid lige vende sig til dem, og de er utrolig ukomfortable lige til at starte med. Men med den her skøjte i ovnen i meget kort tid og på foden, så synes jeg, at det var en fornøjelse at få den på. Den var, man kan sige, man skal altid have et par træninger lige til at vende sig til en skøjte, i hvert fald med komforten, men jeg synes, at lige fra starten af havde jeg ikke overhovedet problemer med at få den tilpasset. Den passede fra dag 1, så jeg er meget tilfreds. Ja, man kan sige, at første gang jeg fik skøjten på og kom på is, der følte jeg lidt, at balancen måske var meget på hælen. Så jeg prøvede faktisk at skifte tilbage til mine gamle klinger, og satte dem på for ligesom at få tilvænningsperioden ned. Men jeg fandt, at det var det samme med den gamle klinge. Så jeg tror ligesom, at det, der gjorde udslaget, at den var en lille smule anderledes, det var simpelthen, at vægten på skøjten er så utrolig lav, så man lige skulle vende sig til, at man faktisk havde meget lette skøjter på. Så nu overvejer jeg lidt at sætte dem på igen og give dem et forsøg igen, for jeg tror ikke, at der er forskel. Det eneste forskel, der selvfølgelig er, det er, at Rocket Runner-klingen den er meget lettere. Altså, man kan sige, når man får en skøjte som den her, der er så utrolig let, så er det første, mange tænker, det er måske, at jamen, så er de gået ned på kvaliteten. Men det er de langt fra på dem her. Jeg føler mig rigtig godt tilpas på skøjten og ude på isen. Man kan sige, det der også er rigtig godt ved den, det er, at jeg føler, at svingene, når man drejer rundt, er den meget stabil, og det er ikke sådan, man knækker over i hvad hedder det, i anklerne og sådan nogle ting. Der er stabilitet bag den her, og jeg føler mig rigtig godt tilpas.